Hage. Flyttede den så. Kom. Hage. Ja, det var godt. Hage. Dygtig. Godt. Hage. Tjek. Den er mærkelig, ikke? Sådan. Hage. Dygtig. Så prøver vi lige igen. Så vi ser, hvilken der er bedst. Ja, og du vil ligge ned, det bestemmer du så selv. Det var godt. Er du klar? Det var flot. Er du klar igen? Det var godt. Klar. Det var godt. Så tager vi kun lige den ene side. Det er jo også godt. Du er god til det. Godt. Ja, du er god. Tjek. Godt. Dygtig. God til det. Ja, nu kommer du for. Tjek. Den tror jeg. Jeg vil gerne have, at du sitter. Du må også gerne ligge med for poten. Tak. Så får du lige den her på. Og jeg strammer den lige lidt. Flot. Og vi tager lige en sprit, og den lugter af sprit, så du skal nok ikke lugte til den. Flot. Så tager vi lige en blodprøve. Fint. Og så tager vi stasen af igen. Dygtig. Pote. Wow. Dygtig.